GMI og TV2 hver, men... Nej, vintertrafik. Og hvis det er almindelig vejr, så er det trafik. Det er på Nordsjælland, der er vejarbejde, skal vi sige. Men den her vintertrafik på, når du ser det lokalkort, kan du også se, at det er sådan specielt. Og det er store størrelser. Ved du hvad? Ja, deres sms er til dig, så du kan bare lide det. Nå ja, så gør det. Nå, det er meget god til at se, at det var jo nok favorit. Ja, ja. For det er meget nordligt. Det har vi. Men også jeg godt det med, hvad det betyder. Men nu kan vi snakke om sådan noget der. Nu kan vi snakke, jeg skal snakke om det. Med vandene og alt det der. Jo, jeg var faktisk inde og kigge på din side, så jeg kunne se. Det fandt jeg ikke. Hvordan kan Jelle sådan et eneste se det billede? Så siger jeg, ja, det er sådan et billede, vi har lagt ind, så har jeg skrevet lige her fælles. Hjemme hos børnene, sådan noget der. Og normalt så plejer folk at skrive et eller andet, altså synes om, eller nej, hvor fint, nej, kom her. Har jeg ikke kommenteret det? Ikke det billede, tror jeg. Jeg tror, det var et af de andre. Og jeg tænkte, Ja, det kan godt være. og så var det jo, så siger jeg til Jenny, hun er altid på. Så man kan Den gamle tolv. ja, det gør hun. Hun er frisk. Ja, det er flot. Ja. Tænk, ved du hvad? Så noget ønsker jeg at prøve med min familie sådan en gang imellem, men nu spiste det bare. Men en gang så vil jeg prøve at have en hund, der er 2 år gammel, og nu er den 2. Sådan, godt.